I Kuantaosen Yuan Villahi Hu Hellig Tempelkort. Det kort er introducerer I Kuantaosen Yuan Villahi Hu Hellig Tempel. Bygningens udseende. T.S. Sechin Pavillonen om Adria Haven. Tempeldør, 5 sage tempel. I nærheden er der T.S. Villahi Jinan Tempelet. Tainan National University of the Arts. Wushan Torri Savoir Senere Distrikt. Haven Platform. Hængebro. Etage 1, 2, 3, 4, 5 og kælder og køkken, spisestue. Fivsæge templet er ved at bygge. Indvi 5 store bodhisattvaer. Afsluttet og taget i brug.